Hej, velkommen til første uges screencast-serie om de historiske og litterære tidsaldre i Danmark og Europa. Vi har fået tildelt barokken og den absolutte enighed. Ja. Og vi vil gerne starte ud med barokken og barokkens karaktertrækken i barokken. Ja. Karaktertrækken var meget sådan pompøse, altså drøse. Alting skulle være stort og smukt, og man gik op i, at alting skulle se flot ud, både i de små detaljer og i det store. Ja, og i det helt store sammen. Så gælder det også, altså som de fleste, altså mange konger, og man kan se også på deres arkitektur, de gjorde bygningerne meget store, og derfor så ville man, altså man gerne vise, at man var bedre og mere magt. Ja, alting, mange ting handlede bare om, at man skulle overgå ham, der kom før mig. Ja. Og så har vi arkitekturen og kunsten. Vi har jo så sagt med arkitekturen, alting skulle selvfølgelig være stort, som er et generelt karaktertræk for barokken. Og så var alting, de fleste kirker, man ser fra barokken, var bygget i sådan mørke materialer, sådan så de både var fysisk store, men også gav et stort sindsindtryk på den, der kiggede på det. Sådan så man skulle blæses tilbage. Det var ikke kun udseendsmæssigt, der var også symbolisk, hvor de også store. De prøvede at komme så langt op mod, altså størrelsesmæssigt, mod det store. Man skulle både opad og udad, og alting med fysisk med sine ting, og der var mange symboler på kirkerne derfra også. Det gik de meget op i. Ja, og så har vi et billede her. Et selvportræt, og der er for eksempel mange af de her symboler. For eksempel kraniet med døden. Der er perlerne. Ja, som perlerne, de symboliserer. Hvis vi bare i det hele taget tager billedet, symboliserer liv på sin vis. Så perler, de skal jo have fysisk, de skal jo kontakt med for det meste menneskehud, for at de bliver ved med at se pæne ud, for at de bliver ved med at være blanke. Så det symboliserer på sin vis, at man skal stadig have kontakt til omverdenen, for ellers så bliver man match for kedelig. Så der er stadig det med det holdbart. Ja, så er der blomsten kan jo visne på et tidspunkt, så den er ikke livsvarende. Og så har vi, der er nogle bobler, nogle sættebobler. Sætteboblerne, de springer kort tid efter, så er det der med noget, der lige pludselig, så er der noget, der er der, og så er det der ikke lige pludselig ikke alligevel. Så man skal huske ligesom at holde fast i det, man har at leve nu. Man skal ikke tænke over fejltagelser. Man skal virkelig leve i nuet og gøre de ting, man har lyst til at gøre nu, i stedet for at vente med til sidste øjeblik. Det er måske så det for sent. Man skal ikke ændre fortid eller bøge til at finde ud af, hvad man vil i fremtiden. Man skal bare gøre, hvad man vil. Ja, så ud fra symbolerne, så er det handler det meget om liv. Så har vi også i baggrunden nogle billeder, som kunstnerne må have lavet, som både kan være symbol for netop det her, at det er et selvportræt, og derfor viser han, at hans læst er, at han arbejder med billeder, og så kan det jo også være det med, at billederne, der er nogle ting, der overlever. Der bliver for evigt. Ja. Okay. Så har vi noget sproget i barokken. Ja. Der var det meget typisk for diverse digter og sangskriver og generelt og kunstnere, at de var meget for at komme frem mod til at være flatterende, men smiskede rigtigt for dem, der havde magten, for at man selv kunne komme lidt længere frem. Det var meget typisk blandt andet Thomas Klingo, som har skrevet det digt, vi fik tildelt til litteratur. Ked af verden og Kær himmel. I det digt bruger han ikke den her flatterende metode, men det gør han i mange af sine andre digte og salmer. Ja, for eksempel, han har skrevet til en biskop over. Nej, det var han skrev til, hvor han virkelig virkelig fedtet for at komme til sin start. Og det har så, hvis vi tager ham som konkret eksempel, så har det virkelig virket, for han var født som snedkersøn, og han kom i alle de gode skoler, og han endte sit liv
som biskop i Fyns Stift. Så det har virket med den her måde at sniste rigtigt. Udover det, så havde man ikke rigtig noget fast skrift på dengang. Det kan man også se i verden. Der er flere ord, der bliver stadig, altså flere ord bliver stadig måske, eller det samme ord bliver stadig forskellige måder. Blandt andet ordet er, som bliver at være, det bliver stadig et sted som ER og et andet sted som EST, en tysk version af ordet. Men man havde meget det med, at der var ikke rigtig noget skriftsprog på det tidspunkt. Det blev først indført senere. Plus det der med, at der er mange symboler og metaforer og lignende i teksten. Ligesom i så meget andet af barokkens kunst. Ja, men man skulle virkelig kunne associere til noget helt andet. Besjæling og metaforer og alle de der ting. Der var rigtig meget. Det var tydeligt, at det blev ikke bare lavet for, at det var noget, men at det var noget der var noget ekstra ved alting. Okay. Så har vi noget omkring historiske scene. Det er til dig, Henning. Ja, blandt andet så... Enevælden, og altså enevælden, det var jo en regeringsmåde i typisk fra barokken, det startede i barokken. Det blev officielt indført af Frederik den 3. Skrevet af hans sekretær Bylmakker. Men Frederik den 3, som vi ser her på billedet, han indførte kongeloven i 1860. Og i den står der står egentlig bare, at der er 19 paragrafer. Der er 19 paragrafer, og de starter ud med, at det bare bliver fortalt, at kongen har al magt, og der er ikke nogen, der er over ham på nær. Altså, den eneste, der er over ham er Gud, og det eneste krav, der stilles til kongen, det er, at han skal være myndig, men det skal også være evangelisk. På sin vis, så står der også, at det må kongen ændre på sin vis. Fordi der står i hele den kongelov, at kongen kan bare ændre på hvad. Ja, han kan ændre alt. Også, altså, hvis en konge før ham har indført en skattelov eller et eller andet, så kan han, hvis han vil, kan han fjerne den eller erstatte den med en ny eller indføre en ny lov, alt efter hvad han behov eller hvad han selv synes. Og han kan undtage individer uden grund, bare fordi han er konge, fra disse love, hvis det behager ham. Ja, altså han kan afsætte en adel, hvis det nu skal være. Han kan erstatte adelen med en ny person. Han kan fjerne en helt adel fra sit blod. Altså, han kan fratage den der. Ja, netop. Og så står der er cirka to paragrafer. Der var også en del paragrafer, vi ikke kunne læse, men der var 2 paragrafer, der omhandler myndighedsalderen. Den ene, den siger, at det er ja. Og den anden, den sætter om, hvis den ikke er myndig, så skal der ikke videre. Og så først i rækken, der er det mor, dronningen, og næste i rækken, den er lidt tricky at sige. Det er et familiemedlem, den kommende kongens bedste drengeven fra blodslægt. Ja, i blodslægt. Eller bror. Den er netop også blodslægt. Eller bror. Den er lidt tricky at sige, men det kan forstås. Ja, det kan være ældre bror. Eller bror. Det kan godt være yngre. Ja, yngre. Ja, okay. Så har vi lige lidt her, der ikke har helt med barokken at gøre, og alligevel har det. Ja. Fordi vi har taget Christian 4 med. Og nu siger I vel, nej, Christian 4 levede jo ikke i barokken. Nej, han var før, men altså, vi har taget ham med, fordi han levede som en konge i barokken. Han levede forud for sin tid. På den måde, at han byggede stort set hele København. Han tilførte bygninger konstant. Han fremførte nye bygningsværker, alt. Altså, han gik meget op i at overgå. Han gik meget op i at være overdådig og vise sin magt overfor kommende konger og alt sådan noget. Han ville gerne sætte sit præg, mens han var til stede. Og han prøvede, også typisk for barokken. Netop. Og han prøvede at overgå tidligere konger og overgå sig selv flere gange med alle de bygninger og krige, han startede. Ja. Og derfor så har vi taget ham med, selvom han døde i 1648, hvilket var 12 år før kongeloven. Blev indført. Ja. Og enevælden sluttede i 1849 med, da den danske grundlov blev indført, så der er en række paragrafer og regler for, hvordan landet skal styres, og hvordan folk skal behandles. Ja. Så. Det var alt for gruppe 1. Ja, velkommen til gruppe 2.
og hvordan står den?